Optager vi det store cykelløb 240, 241 omgange. Kommer de igen? De kommer ikke. Nu kommer de. 242, 243. Nu kommer de igen. 244. 245, der er fart på. Der er torden i baggrunden, men de cykler bare videre uforfærdet. Det er de fantastiske cykelrytter. 246. 247, det er et vildt cykelløb. Ja, jeg skal nok lukke den. Skal jeg nok leve. Kravl du bare ind. – 250 omgange, det er helt vildt. 251 omgange. 1.200.